står her i Næsby i nordenden af Odense og har afviklet semifinalen i dag mellem Krogårdsskolen og Vester Hassing Skole fra Nordjylland. Og vi står med en af de rigtig gode spillere fra kampen, Christina, som også i daglig tale bliver kaldt Nordstjernen fra Vester Hassing Skole. Christina, hvorfor bliver du kaldt for Nordstjernen? Altså, det startede nok med, fordi jeg spillede en rigtig god kamp, kvartfinalen. Og så tror jeg bare, at fordi der var ikke sådan rigtig mange, der spillede særlig godt, så tror jeg at ham, der skrev om det, han mente, at jeg lyste vej for de andre, altså førte dem fremad mod lyset, og altså for eksempel her til semifinalen. Og semifinalen i dag blev så jeres endestation. Hvordan har du det lige nu? Ja, rigtig ked af det. Det har det også lidt, fordi jeg synes ikke, at dommeren her var helt på vores side. Jeg synes, han giver mange unødvendige frispark, hvor vi også skulle have haft rigtig mange, så hvis han dømmer på den måde. Så jeg er rigtig sur og ked af det. Men du blev dit holds ubetinget stærkeste spiller i dag, bedste spiller. Ja. Hvordan har man det så? Altså, det gør det ikke helt rigtig bedre, men selvfølgelig er det dejligt at få sådan en jakke og en fidusbamse, så det er jo rigtig rart. Så det er fint. Ja. Så hvordan skal turen hjemme være i bussen, for I har mange timer? Selvfølgelig skal vi nok lige være lidt, jeg tror vi er lidt mere rolige, end vi var på vej herop. Men jeg tror også bare, at vi vil tage det med i smil, fordi der er aldrig nogen fra Vester Hassing, jeg er kommet så langt her. Sidste år kom vi kun til anden runde. Og rygtet går, at I kommer langt i næste sæson, fordi I har mange spillere, der kan spille videre i turneringen. Ja, de fleste af 8. klasse, så har vi et par 9. klasse, så har vi 3, 4, 7. klasse. Og hvad med dig selv? Jeg er 7. klasse. Så du er med på banen næste år? Ja, selvfølgelig. Tak for i år. Tak.